Herning Blufox spiller nummer 9, Ulrik Clausen. Et minut ind i kampen, 1-0-7, der starter Anders Poulsen med et mål, og så er kampen ligesom i gang. Hvordan gik det derefter? Det gik faktisk okay i de første 20, synes jeg. Og så begynder vi at lave dumme fejl, og så går det ligesom galt igen, ligesom det har gjort de andre kampe, vi ligesom har spillet. Var det en hård kamp for jer? Ja, det synes jeg ikke engang, vi smider den jo selv væk. Altså, vi kunne lige så godt have vundet den her, hvis vi bare havde taget os lidt sammen, og lade være med at lave så mange dumme fejl. Du er tilbage fra første division på ligaholdet. Hvordan lugter savsmålet? Ja, det lugter meget dejligt. Det er meget sjovt at være tilbage og spille sammen med de gamle drenge. Jeg er selvfølgelig utrolig glad for, at Adam har givet mig chancen for at få lov til at prøve at spille igen. Det er utrolig dejligt. Har du fået blod på tanden på mere? Ja, det har man jo altid. Man vil altid gerne spille så højt som muligt, men sandsynligheden for, at jeg kommer til det, den er nok ganske lille, når de andre kommer tilbage. Det er dygtige hockeyspillere, så slutter den nok derfra. Til sidst, godt nytår. Tak lige måde.